Ja. Nej, ikke 2 S'er. Det er S'erne også. Jeg får med 2 S'er. Vi skal spise min time. Ja, Har du skrevet begge to? ja. Skal du så Fiona på forsiden og smide det? Så en skruetop, og så er det færdigt? Jamen, jeg har nogle ekstra sider, hun ikke kan lave. Nej. Du har klaret det så. Ved du hvad, du er så meget bagud, skal den skole der. Ej. Ja, han laver sjov, han laver sjov, han laver sjov. Han laver sjov. Sig du i hvert fald skal have en 5, fordi han er dum. Den burde være færdig, før jeg skal have en 5. Det Karin har givet mig nogle ekstra nogle, med, både med gogo-bogstaver og alt muligt forskelligt. Det kunne du godt, Fiona. Du er lang.